vi er lige her ved porten der, ja, hvor vi er kommet ind, ikke? Ja. Så skal vi tage med toget. Thank you.
I starten af 1900-tallet, der var der en godsejer, som han mødte i Rio. Det inviterer ham til, kom og se min lille vandfald. Var det det? Og så, ja. Og så kommer han herude og op og ser det her lille vandfald, som tilhørte, det var under den stykke jord, som den her godsejer ejede. Ikke? Og så begyndte han at presse på, at det her skal åbne sit publikum, at det skal blive sin nationalpark. Og det blev det til sidst. Så vi har ham at takke for, at det er det her fantastiske område, der er i nationalparken. Ja, det er godt. Medaljen i Sølvhøjde. 40 år. Her har vi en liguan. Ja. I hvert fald en slags liguan. Ja. Det vand, vi ser her, er overskudsvand, der ikke kan nå at løbe igennem sluserne. En halvdel vi tilhører Brasilien, halvdel tilhører Paraguay. Og administrationen har de forskellige generatorer. Og det er ikke fra her, men her til venstre.